Man måtte lige lave lidt afledningsmanøver. Vi må også gerne tage noget med hjem til aften. Ej, jeg tror det er bedst, at vi ikke gør det. På mine øjne. Ja, skal du den på øjet? Ja. Bare for det øje skal jeg sætte den på. Den. Den der. Så er du sådan rigtig. Nu er du rigtig sørøver. Hej, Anne.